Jeg vil vise, hvordan jeg laver aflukning med picotkant. Og I kan se her, at der har jeg lavet det, der hedder en rullekant. Det vil sige, at jeg strikker glat strikning. Og så på sidste pind på aflukningen har jeg så lavet de her picoter. Og når kanten så kommer til at rulle, så kommer det til at ligge så fint her i kanten. Jeg gør det, at jeg lukker først 4 masker af. Det vil sige, at jeg strikker 2, lukker af, strikker en til og lukker af. Og det er sådan den helt almindelige klassiske aflukning, jeg bruger her. Så skal jeg så lave en picot. Og det gør jeg ved at sætte masken over på venstre pind. Og så skal jeg slå 2 nye masker op. Og det gør jeg ved at strikke en ret i masken, men tager den ikke af pinden. Så drejer jeg den nye og sætter den op på pinden. Strikker igen en maske, drejer den og sætter den op på pinden. Så nu har jeg 3 masker. Så strikker jeg 2, og så lukker jeg en af, og strikker den sidste, og lukker af igen. Så er jeg tilbage på en maske, og har lavet min picot. Og det er det, jeg gentager hele vejen hen. Lukker først 4 masker af, tre og 4, sætter masken op på pinden, slår op ved at strikke en ret, og dreje den og sætte den op på pinden, strikker en til, drejer og sætter op. Så nu har jeg 3, så nu strikker jeg 2 ret, lukker en af, strikker en til og lukker af. Og så bliver jeg ved. Så jeg lukker 4 af, sætter masken op på venstre pind, slår op, 2 masker slår jeg op, strikker 2 ret, og lukker 2 af. Og så skal den også lukkes af. Og så kan I se her, her har jeg lavet 3 picoter, alle sammen med 4 masker imellem. Men det bestemmer man jo selv, hvor tæt man vil have dem. Her har jeg så bare valgt 4 masker, det bestemmer man jo selv. Og så kommer de til at rulle der.